Hej, det er Alex. Velkommen til Dead Cells. Det her det er et spil, som I kan se nede i venstre hjørne, der har Early Access, som ligger på Steam. Jeg tror, det koster mellem 15 og 20 euro. Det er et platformspil, som jeg godt kunne tænke mig at prøve. Jeg vil prøve at optage det på en lidt anderledes måde. I stedet for at bruge mit headset, så bruger jeg min mikrofon her, der sidder foran mit ansigt. Så lad os prøve at spille. Jeg spiller det på PC. Jeg bruger en controller, der er sat til. Vi starter bare et nyt spil her. Så spillet er et roguelike, det vil sige, at hver gang man dør, så mister man alle sine ting på nær de permanente upgrades, man har købt. Så nu starter vi helt forfra her. Vi overtager, vi sådan en cell, sådan ligesom det, der ligger her på gulvet. Sådan noget goo, eller jeg ved ikke, hvad det er. Og så overtager vi den her krop her. Så hver gang vi dør, så får vi bare en ny krop. Så lad os prøve at gå igennem her. Lost our head now, did we? Well, nothing to say for yourself. Oh, well, yes, I see the problem. I suppose you didn't find yourself back here. But surely you must have noticed. You can no longer die. I still don't understand. It was like this with the others for a while. Okay, så kan vi så samle et våben op her. Hvis vi kigger her ind i min våben, så kan I se øverst til venstre, der har jeg et svær. Det starter jeg altid med. Til højre for det er der ingenting, det er det andet våben. Så har jeg to skills, jeg kan få nedenunder hernede. Dem har jeg ikke fået nogen af endnu. Så kan jeg så samle en bue op her, og den kan jeg så bruge på min secondary knap. Sådan. Og så hvis jeg kigger herinde nu, så kan jeg se nu oppe i højre hjørne, der har jeg min bue. En beginners bow. Så den kan vi prøve at bruge. Nej, det er ikke meningen. Lige dukker for ham der. Jeg har spillet det her en lille smule, så jeg ved lidt om, hvad vi skal ske. Så skal vi smadre ham der, okay? I kan se nede i venstre hjørne, der står sådan en blå cirkel, hvor der står 0. Det er de cells, jeg samler op. Når monsteren de dør, så smider de nogle cells, og dem bruger man til at permanent opgradere sin karakter. Og jeg bruger så mit melee-våben her. Oh, nu fik vi et eller andet her. Vi fik et blueprint på et bloodsword, så næste gang jeg kommer til sted, hvor jeg kan opgradere, så får jeg så det blueprint. Herinde fandt vi en secret. Det er så bare penge. I kan se nede i venstre hjørne, der har jeg penge. Dem mister jeg også, når jeg dør. Så lad os prøve at se. B-roll. Der er en portal, den kan vi bruge, når vi skal rundt omkring i verden. Og vi har også en bue, mine bedre end din. Sådan. Så lad os prøve at gå ned her. I kan se. Wow. Oh. Hvis jeg falder for langt, så mister jeg midlertidig min koncentration, eller hvad det hedder. Ham der, han kaster bomber. Sådan. Og han kan kaste dem igennem væggene. Det her er et skjold. Jeg kan ikke lide at bruge skjold, så... Eller lige være, se, er der en secret der? Det er der ikke. Okay. Lad os prøve at se heroppe. Det herovre, det er bare penge, som jeg kan samle op. Hvis jeg ødelægger det, så får jeg de penge, der er inde i den. Sådan. Nu har vi 1200. Det her skjold her, det kan jeg samle op. Og så får jeg det for eksempel i stedet for min bue. Men jeg kan bedre lige have en bue, end jeg kan lige have et skjold. Så lad os se. Så jeg kan trykke på den her knap her, for at åbne et større kort. Det kan jeg godt lide at gøre. Der er en teleporter mere. Hvis jeg går ind i den, så kan jeg vælge at teleportere tilbage til den, jeg fandt oppe i toppen. Det gør vi ikke endnu. Herinde der har vi en merchant, og han siger, my stuff is too good for you, scram. Og det er fordi, jeg ikke har råd til noget af det. Ellers så kan jeg købe de her ting her, men jeg har ikke råd til noget af det endnu. Så lad os finde her og kigge på det, til vi har råd. Lad os prøve at gå længere ned. Eller mere. Oh, her er en scroll of power, som jeg samler op. Og så kan jeg så vælge, om jeg vil have mere health. Mere strength, det er min våben dernede. Vi kan se, at der er et ettal ovenover mit svær og min bue. Og skill, det er til højre, der har jeg to left trigger og right trigger. Dem har jeg så ikke noget i endnu. Men jeg vælger health, så bliver min health bare større dernede. Sådan. Og der, I kan se de der blå, jeg samler op. Oh, ham her, han er træls. Man kan kun angribe ham, når man er bag ved hans skjold. Sådan, så jeg skulle hoppe ned bag ved ham. Næh. Ham dernede, han kaster bomber. Her er en scroll mere. Hvad er det? Så fik jeg opgraderet min våben. Så nu gør jeg mere skade. Før det gik, gjorde jeg 129 skade med mit sværd. Så lad os lige prøve at gå lidt væk her, så kan vi prøve at kigge på det. Nu gør jeg så 170 skade. Det står oppe i venstre hjørne, nedenunder mit rusty sword. Så fordi jeg opgraderede min våben, så gør jeg mere skade med det nu. Vi skal om bag ved ham der. Om bag ved hans skjold. Sådan. Og de blå, jeg samler op der... Det er de her Dead Cells, som spillet det er, har fået sin titel efter. Det er dem, man skal bruge til at opgradere permanente ting. Herinde kan jeg se, at der ligger en bombe. Og hvis jeg ikke kan se, hvad det er, så kan jeg kigge på kortet, som er den her knap.
Og så kan I se på kortet dernede, jeg blinker, og hvis jeg prøver at zoome lidt ind her, det ved jeg ikke, hvordan jeg gør. Sådan. I kan se, jeg er den røde ting, der blinker der. Og inde bag ved døren ligger der en grenade 2, den vil jeg gerne have. Så jeg skal betale 1000 penge for at åbne døren, og så kan jeg så samle den her op. Og så fik vi en grenade, den kan jeg så kaste på den her måde, så springer den i luften. Og så har den en cooldown timer, I kan se dernede, på 3 sekunder. Det vil sige, at jeg kan ikke bare spamme den hele tiden. Så. Nu kan jeg så komme til Promenade of the Condemned. Det er en anden bane, men jeg venter lige, fordi vi har ikke undersøgt hele den her bane her. I starten der hoppede jeg bare videre, så snart jeg kunne. Se, nu kan jeg så vælge de forskellige teleporter. Vi tager derop, fordi vi havde ikke råd til at købe noget over ved ham derovre alligevel. Så prøver vi at løbe hen ad her. Sådan. Og nu skal vi så huske at bruge vores bomber. Lad os prøve at gå op først her. Sådan. Der er så en teleporter mere. Og den her kan jeg ikke bruge endnu. Den her. Se, så står bare tickle, når jeg står ovenpå den. Fordi jeg har ikke låst op for den skill endnu og åben for dem der. Lad os se, om der er noget herhenne. Der var en monster, måske. Der er en statue derovre i højre side. I kan se lige ned under mine fødder nu. Den kan jeg heller ikke bruge endnu. Den statue. Tag en bombe i hovedet. Værsgo. I kan så se, hvad er monster. Det har sådan en lille hitbar under hovedet, når jeg slås med den. Når den er tom, så dør de. Den her, den kan jeg ikke gøre noget ved nu. Der står, hvis jeg står stille for en, så står der rub up against. Eller rub. Og så kan jeg så teleportere ned til den anden statue, der er dernede. Men jeg har heller ikke lært den skill endnu, så den kan jeg ikke få. Og vi kan ikke komme videre den her vej. Godt. Så lad os bare løbe tilbage her. Jeg tænker mig at prøve at se, om I kan lide det her spil her og lave nogle videoer med det. Og så et run. Når jeg spiller indtil jeg dør, så vil det run. Hov, der er en secret. Nice, der var nogle penge. Så vil jeg så, når jeg dør, så vil videoen slutte, og så vil det her run stoppe. Så det er det, jeg tænker, vi vil prøve. Vi kan ikke rigtig gøre mere her. Måske hernede. Er der noget her? Hvad er det her? Electric whip. Hov, jeg samler den op. Så kan jeg tage den i stedet for boon. Det er et andet våben. Så kan jeg så, i stedet for mit svær her, så kan jeg så bruge den her whip. Og det den gør, det er, at den targeter fjender. Så hvis der er en fjende på skærmen, så vil den selv forsøge at ramme den. Det her er en kiste, hvor der kan være gode ting i. Så lad os prøve at åbne den. Der fik vi kasteknive. Dem kan vi så tage i stedet for den her pil. Og så kan jeg så kaste med dem på den her måde. Lad os prøve at se, om de er gode. Kan vi komme videre den her vej? Det kan vi ikke. Se, jeg er over i højre side herovre nu. I kan se Electric Whip. Promenade. The Toxic Sewers. Lad os prøve at gå op og se med den her Toxic Sewer. Der kan vi se den, jeg efterlod. Og hvis jeg kigger på kortet, så kan jeg se de ting, jeg har efterladt. Ice Grenade, Electric Whip osv. osv. De ligger på kortet, så hvis jeg senere fortryder, så kan jeg gå tilbage og hente dem. Se, nu er vi ved den her. Lad os prøve at se, om vi kan komme op til den her sewer her. Kan vi? Det kan vi måske ikke. Det kan vi ikke. Jeg kan ikke komme derop, fordi jeg kan ikke åbne den der endnu. Den her plante her. Det er en skill, jeg får senere. Okay, jamen så kan vi kun komme ned i bunden til den der Promenade of the Condemned. Så lad os gøre det. Så går vi ind i den her, så går vi ned til den der teleporter dernede. I kan sikkert også høre min controller, fordi jeg bruger min mikrofon, der hænger her foran min mund. Så jeg håber, det her bliver okay. Jeg håber, I kan lide det her spil. Ellers så må I må lige sige til jer fra og sådan noget. Herinde kommer jeg så. Hver gang jeg går igennem en bane hen til den næste, så kommer jeg til ham her. You again. Interesting. I'm the collector, and I'm about the closest thing to company you'll get down here. In exchange for cells you pillage from your foes, I can provide you with a few useful items. If you uncover any blueprints, I may be able to provide you with some more experimental items. Okay, så vi fandt så et blueprint her til det her bloodsword på et tidspunkt. Lad os se, vi har, og i højre side kan I se herovre, der har jeg 8 cells, og der kan jeg så opgradere den her. Det starter vi med. Det er en healing potion. Så nu kan jeg heal mig selv én gang. Og så løfter den så op for min pengepung her, der gør, at når jeg dør, så beholder jeg nogle af mine penge. Så kan jeg så opgradere for eksempel bomber. I kan se, der er 3 faner heroppe i toppen. Den her hand, den lyser bare dem alle sammen. Så hvis vi går over på generelle ting her, så kan I se, at jeg kan opgradere mine potions, eller jeg kan opgradere min pung. Her er våben, jeg kan opgradere. Og her er skills, jeg kan opgradere. Jeg tror, jeg vil opgradere. Jeg skal have potions opgraderet. Der er godt nok langt op. Anything you buy in here is yours forever. Not even death can take it from you.
Simply put, if you want more power, then bring me more cells. Now, prisoner, out of my sight. Og den her dør her, den åbner ikke, før jeg har brugt alle mine cells. Jeg kan ikke gemme mine cells. Herinde, fordi jeg nu har købt en potionflaske, så kan jeg så fylde den op. Plus jeg bliver healet helt. Og ham her, kommer vi til, hver gang vi går fra en bane til en anden. Så lad os prøve at gå ind til Promenade of the Condemned her. Jeg ved ikke, om man kan kalde det bane 2, men det er i hvert fald den næste bane. Man kan selv vælge lidt, hvilken rækkefølge man tager banerne i her. Kan jeg egentlig komme herop? På det vent. Jeg tror ikke, jeg går. Jeg kan ikke hoppe derop endnu. Måske heroppe. Hvis jeg kan komme op på den her. Kan jeg så hoppe herfra? Ja, det kunne jeg godt. Så nogle gange satte der med secrets herop. Aha! Så fandt vi et blueprint til en dagger. Okay. Lad os prøve lidt videre. Der er nogle spikes her. Hvis jeg lander på dem, så tager jeg skade. Og jeg kan dobbelt hoppe, som I kan se. Nej. Okay, og hver gang jeg slår nogen ihjel, så dropper de sådan nogle diamanter og crystals og alt sådan noget. Det er så det, der er penge nede i højre hjørne. I kan se, jeg har 2.000. Jeg skal huske at bruge mine granater også her. De der små gutter, der kravler rundt under mine fødder, de kommer nogle gange åbenbart for det våben, jeg har nu. Ja, se, når jeg slår nogen ihjel med det her våben, så kommer de der. Det er sådan nogen, der hjælper mig. Jeg skal huske at tjekke dørene her, eller væggene, for at se om der er secrets. Jeg kan lave sådan en ground pound, når jeg hopper, så kan jeg holde nedad, og så trykke på hop igen, så kan jeg ligesom smadre gulvet under mig. Det gør skade på monsterne. Lad os se, hvad vi har heroppe. Der er et eller andet dernede, lad os gå ned og se, hvad det er. Og der er de her døre her. De her døre her, de er på tid, så fra når du starter spillet, fra efter du er død, så har du så også lang tid til, de lukker for evigt, og så kan jeg ikke komme igennem den her dør nogensinde. Men eftersom jeg ikke ved, hvor de er, eller om de er her, så har jeg aldrig lykkes mig at finde en af dem. Det her, det er en kebab, det er et healing item. Jeg har ikke brug for healing lige nu, jeg har fuld. Lad os se, en scroll of power. Hvad skal vi vælge? Lad os få mine skills op, så min granat dernede, den bliver til level 2. Sådan. Og det vil sige, at den gør mere skade nu. Der er en teleporter item, eller en fjende, der teleporterer ham her. Så kan jeg spise den der kebab. Sådan. Hvad er det her? Så fik jeg en automatisk skill. Du kan både vælge, nogle gange kan du vælge dem selv, og andre gange så finder du dem bare, de der skill ups. Er der noget der? Det var der ikke. Og der er altså nogle af de der flyvende items, eller flyvende fjender, de kan være ret svære. Og de her kasteknive, jeg har, de giver bleeding effekt, så når monster det bliver ramt, så går der lidt tid, hvor de bare står og bløder. Og de der måger der, jeg havde de der måger, de er simpelthen så svære at ramme, de kan flyve igennem vægge og alt muligt her. De er rigtig lede. Nå, lad os se, om vi kan komme videre her. Der er det. Og I kan se, at nogle gange, når jeg slår et monster ihjel, så dropper de den der blå sad. Der var ikke mere der. Lad os se, der var ikke mere. Der er også et kort nede i venstre, eller nede i højre hjørne, men det er så bitte. Jeg synes, det er svært. Nej. Jeg synes, det er svært at se. Og jeg kan ikke kigge ned, hvis der er. Okay, der er en teleporter hernede. Der har vi her en kiste. Og en bombe mere. Fedt. Så nu har vi to. Og hvis jeg kigger herinde, så kan vi se, at det er en granat 3 og en granat 2. Kan I se der nede i bunden. Så granat 3 gør mere skade end granat 2 selvfølgelig. Så nu kan jeg gøre to gange. En på hver left trigger og right trigger. Det var rigtig fedt. Der var ikke mere dernede. Så lad os se om vi kan komme ud herfra uden at stikke os selv på de der spikes. Sådan. Jeg kan også åbne dørene i stedet for at smadre dem. Men det er bare hurtigere at smadre dem. Så det gør jeg for mest. Den her kan jeg stadigvæk ikke bruge. Og den her pressure plate her, den åbnede den dør. Nogle gange så er den pressure plate gemt et eller andet sted på banen. Så, altså jeg kan ikke komme det her op, så vi er nødt til at gå herind. Enter. Jeg kan vide, hvad det er. Og det er sådan en lille sidebane. Er der noget herovre? Jeg ved ikke, hvorfor der er en platform der. Og der. Okay, hvis jeg vil op igen. Det her. Nej, det er en elite mob. Nej. Au. Ej, det går ikke så godt for mit hold. Jeg kan ikke komme. Kom tæt på ham. Okay, drik. Nej, det var jeg forkert. Drik min potion. Der er kommet nogen.
Sådan, så fik jeg. Okay, hvad fik vi her? This rune permanently gives you the ability to grow climbable vines. Okay. Så nu fik jeg en permanent upgrade her. Fedt nok. Skal vi mere her, Hanna? Ej, der er ikke andet herhenne. Godt. Men nu kan jeg så stille mig ved den her vine her, og så kan jeg trykke. Fordi nu har jeg fået den skill, der gør, at jeg kan få de her til at vokse. Og det vil sige, at nu kan jeg komme ud her. Og så kan jeg komme op herover nu. Aha! Det var derfor, den gav mig det. Fedt nok. Led granat, led måde. Der var ikke noget deroppe. Okay. Åh, oh, han døde åbenbart af et eller andet. Det er okay. Var der ikke en her? Vi synes, jeg så en, der gik frem og tilbage. Hvordan? De her granater, de er simpelthen så gode. Okay, hernede kan I se, der er et monster, der er shielded. Og der er også en derovre. Og det betyder, at det vil sige, der er en... I kan se dernede i bunden, der står sådan ligesom en træmand. Det er ham, der giver dem de der skjold. Så hvis jeg smadrer ham... Sådan, så mister de deres skjold. Og så kan jeg meget nemmere gøre skade på dem. Så er det bedst at se, om du kan finde ham, træmanden, og så smadre ham, før du forsøger at slås med fjenderne. Her er en teleporter. Okay. Er der noget heroppe? Der var ikke noget deroppe. Og herhen, der er nogle traps. Lad os prøve at gå ned. Nej, det kunne jeg næsten have sagt mig selv. Og jeg har drukket min potion. Okay. Lad os prøve at køre ned og se, hvad der er hernede. Der er, se, der er i. Der har de igen det der skjold. Så jeg skal finde ud af, hvor han er henne. Jeg kan godt slå dem ihjel, men det er sværere. Okay, jeg har ikke så meget liv tilbage. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke dør. Nej. Wow. Jeg har kun 4 hitpoints tilbage. Okay. Det er godt, jeg har det her. Oh, her kan I se, der er ligesom en rune i væggen. Den kan jeg slå på, og så er der en secret. Og det var sådan noget mad i det her tilfælde. Det var rigtig godt. Det havde jeg brug for. Godt, lad os prøve at se, om vi kan komme den her vej. Som sagt, når man dør, så er det game over, og så spillet helt slut. Her kan jeg så rulle. Jeg har en knap, jeg kan rulle på, så jeg skal time mit roll her helt præcis. Hvilket jeg ikke gjorde. Sådan. Det vil sige, at jeg tog skade igen. Hvad har vi herinde? Everything is for sale. Nu vil han gerne handle med mig, fordi nu har jeg penge. Så nu er han venlig. Hvad er den her? Det er en ice grenade. Amulet. Damage taken reduced by 15. Det er måske meget godt. 2400. Jeg tror egentlig hellere, at vi har en ice grenade. I stedet for den der. Så får vi en grenade 4. Den går 93 skade, så den gør ikke så meget skade, men den fryser. Den fryser fjender. Det kan være, at den beslutning kommer tilbage og viser sig ikke at være god. Med. Nej. Frost blast. Det kan jeg få i stedet for throwing knife. Okay, kan jeg prøve at se, om jeg kan vise jer det. Hvis jeg fryser ham sådan der, og så, så stopper han op. Det er nyt blueprint. Sandaler. Okay. Og de kaster de der bomber der. Dem skal man lige holde sig fra. Og så er de frossede. Nu bliver de healed af ham dernede. Så vi kan komme ned til ham. Og de har alle sammen det der skjold, kan I se det? Så jeg skal finde den der træmand, hvor han tager, han er her. Sådan, så fik jeg ham. Så mistede de også deres skjold. Så skal jeg lige passe på de der bomber der. Var der sikkert der? Det var der ikke. Jeg har 3 hitpoints tilbage. Når jeg mister dem, så er det game over. 21 cells har jeg nu at købe ting for. Hvad har vi heroppe? Han har et skjold. Så vi skal finde ham, træmanden, hvor han er henne. Jeg kalder ham træmanden, fordi han ligner sådan en træmand. Okay. Okay, så er han død. Dem der. Hvad med at hoppe på pikkene? Nej, der er en måge. Jeg havde måger.
Sådan. Godt, lad os se, om vi kan komme udenom og op herom. Creep. Så har vi slået down. Godt. Ej, der er en elite. Og han kaster granater. En elite. You gotta be kidding me. Nej, nej. Okay, jeg mistede 25 cells, fordi jeg kunne ikke nå at bruge dem. Men det var så det. Det var game over. Så kommer vi her tilbage. Og får en ny krop, og så kan vi ellers spille igen. Og så de ting, vi låste op, vi har købt for de der cells, dem kan vi så bruge. De ting, dem har vi så permanent. Det vil sige, nu har jeg en potion, det havde jeg ikke før. Og jeg kan stadig ikke få de der vines til at vokse op i jorden, fordi det var en permanent skill upgrade. Back again. Well, it doesn't seem to be going all that well for you. Haven't you noticed everything seems a little different each time? One could think the island is alive. I wonder if... What do you make of all this? Okay, så spillet det er tilfældigt genereret, ligesom Minecraft for eksempel. Så derfor næste gang jeg løber spillet, så vil det være anderledes baner, anderledes fjender osv. Men jeg vil stoppe her. I kan lige give mig besked, om det er noget, I synes er noget ved. Og så vil jeg smutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.